sammen, det er Halme mor her, og i dag der sidder vi i bilen, og det gør vi simpelthen, fordi vi skal op og hente Sara, også kendt som Pokejoe på Instagram. Og hvis ikke du allerede følger hende på Instagram, så skynd dig til at kende ud, for hun laver mega fedt content. Men i hvert fald så skal vi hente hende, fordi vi skal bare have en mega hyggelig Pokémon weekend, så skal vi ikke bare komme afsted. Wow! Den er fed. Åh, den er fed. Ja, jeg ved ikke, hvorfor de tror, jeg kan være en large. Så skal jeg lige begynde at spise det sødder igen. Er det første gang, det er første gang, gætter det. Okay, switch. Bish up. Aww, it's so cute. Oh, jeg tror, der er noget i den her. Ja. Så kunne man godt lige se. Oh, okay, wow. Nå, nu fik du din star. Min... Nej, det var ikke... Jo. Jo. Det var den nemlig. Kudu. Hornia. Oh, igen, det er så cute, det der. Hey. Double hits. Double hits. Og nu, nu har vi faktisk alle tre... Ja. Ja, og dem har vi trukket i en video. Ja. Okay, det er faktisk sådan lidt sindssygt. Ah, så var det psychic. Det så I ikke. Så ikke, hvad det var i hvert fald. Nej.
Energy Lotto. Overquill. Bergmite. Hippopotas. Cyndaquil. Cypher. Der er godt nok også mange cypher i. Ja, bronzer. Uh! Den havde vi ikke set komme. Nej! Du kan jo godt lide den. Nej, det er så cute. Ja. Det er sgu da derfor, den ser sådan ud. Lige præcis. Det er fordi, er det en kage, som jeg er formet efter dens ansigt? Jeg håber bare, det er en kage. Den tænker bare, åh, min ven, hvad laver du der? Ej, lige og så præcis. Har den sin hundesnacks der. Ja. Ej, hvor sindssygt. Det vidste jeg faktisk. Nej, det er virkelig... Kan I godt se det? Der er lige det der hoved der. Det er virkelig sjovt. Der er ørerne af det. Ja. Oh! Ej, okay. Ah! Yes. Så får du en altart i din ETB. What? Hvor vild. Og så var det en dobbelthitter. Åh, oh, en vild pakke. Så fik vi afleveret Sara til ved togstationen, og det var bare en mega hyggelig weekend, og jeg håber, I nød at se lidt med på, hvad vi lavede. Det blev bare lige en kort lille hyggevideo. Så like video, hvis du kunne lide sådan en lille vlog-video her, og husk at gå ind og følge Sara på Instagram, og så ses vi bare i den næste video. Tak fordi I så med.